Jeg er som sagt Jakob Heide fra Kulturstyrelsen. Jeg skal sammen med Ralf Klitgaard sige noget om denne her rapport. Og vi har gjort det sådan, at vi har lavet et oplæg sammen. Så vi vil godt bede om den samlede tidsramme på 20 minutter. Allerførst, fordi det vi skal tale om, Danskernes Digitale Bibliotek, er jo, kan godt blive lidt teknisk, og vi skal også ned i nogle detaljer. Men det jo egentlig handler om, det kan man få et indtryk af ved at kigge på den her PowerPoint-slide, som viser den righoldighed, som er på nettet, når man betragter bibliotekerne. Man kan både her se præsentationer af nogle materialer, man kan se de platforme, vi gerne vil ud på, og vi kan se nogle af de tjenester, som bibliotekerne arbejder med. Og det, Danskernes Digitale Bibliotek skal, det er at understøtte det her. Ralf og jeg vil gøre det sådan, at vi har lidt indledning, hvor jeg nu er i gang her, og så siger vi noget om udfordringer og omstilling, lidt om den tekniske løsning, og slutter af med noget organisation og økonomi, før I så kommer på med jeres spørgsmål. Udgangspunktet for hele rapporten og Danskernes Digitale Bibliotek er jo blandt andet, at det har vist sig vanskeligt at få alle de her nye netbaserede materialer formidlet til borgerne. Denne her figur er fra en benchmarking-undersøgelse for nogle af 20 biblioteker, og den er, og det skal man lige bemærke, fra maj 2011. Og det vil så sige, at den er fra før e-reolen og før en masse andre tiltag. Men det, der er værd at bemærke, det er, når man kigger yderst til højre, der har man spurgt biblioteksbrugerne, hvor mange af jer kender og bruger de her forskellige netbaserede materialer. Og der kan man se de røde felter her, at det resultat kunne være bedre. Der er en del, der kender materialerne, men ikke bruger dem. Og så er der også en ret stor del, som ikke kender dem, den mørkegrønne. Og endelig er der jo nogen, der ikke synes, det er relevant. Det er denne her udfordring, som Danskernes Digitale Bibliotek skal være med til at løfte. Fordi vi har jo alle sammen oplevet også, at der rent faktisk er en efterspørgsel efter de her netbaserede materialer. Det her er download-statistikken på dansksprogede e-bøger i det sidste halvandet års tid. Og som vi kan se med e-reolen, så er der et meget stort potentiale her. Ja, og man kan jo kun spekulere på, hvordan kurven den nu vil ende henne om 3-5-10 år. Det kan man gøre så mange gidsninger om, men det eneste, vi vil med sikkerhed ved, det er, at den vil fortsætte kraftigt opad. Vi er måske ikke nået så langt under de hjemlige himmelstrøg nu, men går man til udlandet, så USA, så kan vi jo se, at der er en kraftig stigende efterspørgsel efter digitale materialer, og især e-bøger. På Amazon der er e-bogen nu større end den fysiske bog. Prognoser siger, at e-bogsalget vil tredobles i USA, og det er jo ikke tredobles for noget meget lille, det er for et pænt niveau. Allerede hver tiende husstand i USA har en e-bogslæser osv., og det vil jo også ramme os med stigende kraft herhjemme. Og det vil jo være en stor udfordring for bibliotekerne, som jeg var inde på. Hvad er bibliotekets kanalstrategi i den situation? Her har vi været så frække at tage noget, vi har kopieret fra Danske Bank og omsat til biblioteksverdenen. Bibliotekets kanaler, og dem vil jeg ikke gennemgå i detaljer, for jeg tror sådan set godt, I kender det her billede. Vi er en situation, hvor vi skal åbne for nogle nye kanaler, og så er der nogle andre kanaler, som vi ikke som bare lige kan lukke. Der er ikke nogen, der forventer, at vi kan lukke det fysiske bibliotek på den korte eller den mellemlange bane, og det er måske heller ikke ønskeligt. Men der vil være nogle ting, som vil være i kraftig vækst, og hvordan er det, vi håndterer det, og hvordan håndterer vi det inden for en økonomisk ramme, som vi jo alle sammen godt ved, ikke bliver voldsomt større, den bliver sikkert ikke større. Det er jo en gigantisk udfordring for bibliotekerne, og derfor så er udgangspunktet i rapporten jo også, at den udfordring skal vi løse ved at gå sammen, og det er jo også en tradition, som man må sige, er dybt rodfæstet i dansk biblioteksverden. En tradition, som man jo nu også i stigende grad i resten af kommunale sektor jo begynder at kigge imod. Man skal i stigende grad overalt i den kommunale sektor, når vi taler digitalisering, agere som en samlet sektor. Det kan simpelthen ikke betale sig, at man hver for sig forsøger at etablere løsninger. Den anden udfordring, hvis Jacob vil skifte til den anden slide, det er jo, at vi skal sørge for, at de systemer, vi laver, de kan tale sammen, bygger på de samme standarder, og det er det også allerede en rigtig god tradition for
i bibliotekssektoren. Vi har gennem mange år haft en god virksomhed, som har understøttet det formål, DBC, og der har været taget mange gode initiativer til, at vi har fået lavet nogle standarder, der gør, at tingene kan tale sammen. Vi har ting, community, som jeg tror også Jacob vil sige lidt mere om senere. Alt sammen noget, som gør, at vi er gode til at få tingene til at tale sammen, men der bliver behov for i fremtiden, at det bliver bygget på et endnu stærkere fundament. Ja, og det fundament er jo en teknisk løsning. Jeg vil prøve at sige en lille smule om, hvordan vi har grebet det an i rapporten. Den måde, man gik til opgaven på, var ved at kigge på ting. Det var allerede temmelig udbredt. Og det var også en løsning, der adresserede de udfordringer med, hvordan skal vi håndtere præsentationen af de netbaserede materialer. Der var et konsulentfirma, der vurderede ting og nåede frem til en meget positiv vurdering af ting. Det var open source. Arkitekturen var god. Men, sagde man også, hvis det skal udbredes til en national styring, til en national løsning, så skal der noget mere styring, og der skal en lidt anden organisering til omkring det. Derudover så vurderede man, at når man går fra ting til et egentligt digitalt bibliotek, så bevæger man sig også fra præsentation af materialer til ikke kun præsentation, men også at give adgang til de her netbaserede materialer. Og det indebærer, at man skal have nogle supplerende tekniske komponenter, der kan håndtere adgang til materialerne. Og det indebærer også, at det giver mening at kigge på fælles indkøb af de her netbaserede materialer. Så et digitalt bibliotek nationalt er noget mere end det, man havde i ting. Meget forsimplet, så når man frem til en sådan teknisk infrastruktur, det ser sådan her ud, hvor man har en databrønd og nogle webservices, der ligger ovenpå. Og disse systemer understøtter både den lokale og den nationale formidling til slutbrugeren. Og det er de her CMS, Content Management systemer, som man bruger til at lave hjemmesider eller nationale løsninger med. De komponenter, der supplerer denne her infrastruktur, det er nogle af de supplerende, der blev peget på. Det er et ERMS, et Electronic Resource Management System, som er et bibliotekssystem til netbaserede materialer. Det skal håndtere nogle forskellige processer, og så har man adgangsstyring, der kan håndtere adgangen til materialerne. Man var også enige om, at når man skal lave en sådan fælles arkitektur, og det er meget i tråd med både den kommunale IT-politik og den fælles offentlige IT-politik, at man vil have flere leverandører, man vil have udbud. Man kigger på en sammenhængende infrastruktur, som man vil styre ved hjælp af kontrakter. Og der skal være en bestillingsfunktion, som på vegne af folkebibliotekerne kan indkøbe og bestille de ydelser, man nu fællesskab beslutter sig for, skal indgå den her infrastruktur. Der peges også på, at det er vigtigt at sikre en sammenhæng i infrastrukturen, og derfor skal der være en organisering omkring det. Elementerne i DDB er dem, som I også så på det foregående slide i tegningen der. Organisation og økonomi, vil du måske sige lidt om? Det vil jeg meget gerne, hvis lige vi kan få den næste slide. Til at håndtere alle disse spændende ting, der er der et forslag om at opbygge en organisation, som vil have en styregruppe i toppen, som skal mødes en 3-4 gange om året og træffe de overordnede beslutninger omkring budget, strategi, sådan rammerne omkring foretagendet. Og der er det tanken, at der skal udpeges to repræsentanter fra den statslige side, fra henholdsvis Kulturministeriet og Kulturstyrelsen, og to repræsentanter fra kommunal side, en fra KL og en, der repræsenterer på direktørniveau kulturområdet. Under det skal der være en koordinationsgruppe, og det er så her, det hårde arbejde skal foregå, bestående af, det er vist en 7-8 personer, er det ikke? Eller er det flere, Jakob? Kan du huske det? Det er temmelig mange. Det er her, man kan sige, de mennesker, der virkelig ved noget om sagen, de skal sidde. Det er typisk bibliotekschefer, og det er her, man skal lægge sådan den mere præcise strategi og tage stilling til, hvordan DDB skal udformes mere i detaljer.
Så skal der være et sekretariat, som skal være en selvstændig enhed, som bliver placeret i Kulturstyrelsen for at drage nytte af det faglige miljø, som er der. Og der har været et bud på, at det måske på sigt skulle være op på en halv snes personer, når DDB er fuldt indkørt til at dække de forskellige arbejdsopgaver, som DDB skal løse. Og under det skal der så være nogle faggrupper, som de er kaldt, som kan tage sig af de tre ben, der er i DDB, nemlig henholdsvis indkøb og IT og udvikling og formidling. Og det er jo så her, at der også skal inddrages kræfter fra de enkelte biblioteker til at løse nogle af de her opgaver. Så er der spørgsmålet om, hvad koster så hele molevitten? Og der er et estimat i rapporten på, at hvis man tager det hele med og sådan regner brutto, og siger, hvad koster det at drive sådan en infrastruktur, som vi forestiller os, vi gerne vil have? Hvad koster det at drive organiseringen? Hvad koster det, hvis vi gerne vil prioritere udvikling og formidling? Så er der et bud, der hedder, det vil koste brutto 44 millioner kroner. Og det er som sagt et bruttobud. I den forstand, at der kan være nogle af de her ting, som man i en enkelt kommune allerede afholder udgiften til. Hvis man allerede har udgiften til en databrønd, jamen så får man jo ikke den udgift en gang til, og så fremdelen. Så man kan ikke bare lige tage, skal man sige, sin andel af det her og sige, det er så det, det koster hos os. Der er i rapporten opereret med sådan en fordeling mellem stat og kommune. Staten vil skyde lige knap 17 millioner kroner ind, og det synes jeg godt, man kan sige, det er jo sådan set generøst af staten. Man skal så omvendt sig også huske, at det ikke, som jeg forstod det, nye penge, men jo penge, som i forvejen blev brugt i Kulturstyrelsen til forskellige biblioteksformål. Men de bliver så nu målrettet mod danskernes digitale bibliotek. Og hvis man holder stadigvæk sig inden for forestillingen om, at det her koster 44 millioner, så bliver der så en kommunal andel på lige godt knap 28 millioner kroner, og det kan man så omsætte til en eller anden pris per indbygger. Det her tal, det skal man tage med et meget, meget stort gran salt. Fordi det er et meget svært regnestykke at lave. For det første er det forholdsvis svært at beregne, hvad er det, det her koster. Vi har lavet vores bedste bud. Der er allerede forskellige røster rundt omkring, der har sagt, det lyder da dyrt. Det vil da være herligt, hvis det viser sig, at det kan laves billigere. Det er også sådan jo, at jo flere der er med, jo billigere bliver det jo. Vi ved heller ikke præcist, hvordan tilslutningen vil være til de forskellige elementer i DDB. Man kan tilslutte sig infrastrukturen alene, uden at gå ind i indkøbssamarbejde. Man kan gøre begge dele og så fremdeles. Afhængig af, hvordan det så er, tilmeldingsmønstret bliver, kan man sige, så vil prisen jo blive en anden. Men jeg tror, vi kan sige, at det indgår ikke i vores forestillingsverden, at prisen på noget tidspunkt skulle blive højere end de her 5 kroner per indbygger. Og som sagt, så vil der være en række udgifter hjemme i en enkelt kommune, som jo bliver aflastet af den her pris. Som jeg antydede før, og som det også fremgår her på planchen, så er det jo frivilligt, at man vil slutte sig til DDB. Der er en målsætning fra KL og Kulturministeriets side om, at vi håber, at inden for en 3-årig ramme, så vil 80-95% af kommunerne har sluttet sig til. 100% ville jo være endnu bedre. Men vi har sat sådan et mål på 80-90%, som noget, vi mente i hvert fald var realistisk. Og når man ser på, hvad der sker sådan i et parallelspor, hvor der er gang i et fælles udbud af et nyt bibliotekssystem, hvor 91 kommuner har sluttet sig til, da jeg sidst hørte om sagen, så vidner det jo om, at der er stor interesse om at gå sammen om at bygge fælles løsninger. Jeg tror egentlig, det var det, vi ville sige inden for denne forholdsvis snævre tidsramme. Jeg ser, at dirigenterne de kigger anerkendende på os. Så. Det var rigtig flot. Vi siger tak for ordet i første omgang. Tak. Ja.